Hej! Så er det tid til endnu et Halloween look. Og denne her gang, som de andre gange, ved jeg ikke, hvad det er, jeg rigtig laver. Men vi har en idé om, hvad det skal være. Camilla freestyle. Fuldstændig. Camilla, hun skal ud for et biluheld. Så hun bliver kørt ned i sit ansigt. Brutalt biluheld. Hun bliver kørt ned og får et bildæk i hele skærmen. Ja. Jeg har altid godt kunne tænke mig at prøve, faktisk. At blive... Husk at følge vores Facebook, Instagram og vores YouTube. Og giv videoen en thumbs up, subscribe, så bliver vi rigtig, rigtig glade. Og prøv det selv derhjemme. Ja. Normalt siger man jo, at I ikke skal prøve det selv derhjemme, men vi vil opfordre jer til at prøve det selv derhjemme. Ja. Freestyle, giv den gas. Lad os komme i gang. Prøvede Cecilia at kreere en make-up, men det gik rigtig dårligt, så hun valgte bare at lave sådan en i stedet for. Jeg har gennemtæsket hende med min spaghetti arme. Nogle ville måske mene, at det ligner sådan en for Walking Dead eller sådan noget. Det smager lidt sjovt, det der blod der. Men bare sådan lidt sukkeragtigt faktisk. Men det var så det look. Den må tages om. Det var faktisk sværere, end vi lige troede. Og i og med, det er sådan noget freestyle, så blev vi nødt til at tage den om, fordi det gik ikke lige som det skulle. Det er blevet ret fedt. Ja. Jeg tror, det var rækkefølgen også, der gik sådan mest galt. Og det der med mønstret. Vi startede med at lave alle de blå mærker, så skulle vi lave bildæk, og så skulle vi lave hele skabelonen om, og så gik det bare helvedes til, og så blev vi nødt til at starte forfra og lave rækkefølgen om. Men hvis I laver sådan noget her selv, så tag os, og vi vil selvfølgelig rigtig gerne se det. Indtil da, så ses vi jo bare i næste video. Hej! Hej!